godt ud. Hvad har du fået ud? Har du fået ud? Nu hænger du på den. Ja, nu er du måske nede. Så. Nu har du problemer. Nu er du sur, det kan jeg godt med. Ikke det. Så. Sådan fast. Så er det. Jeg vil gerne vinke over. Kan man søge det efter ham? Og en stor nis. Ja, den sidste 20. Du kan godt blive fast i dit svød. Ja, så har du ned. Så er der til på 4. Ja, så angriber ikke til dig. Kom så. Tag et sted, hvor man godt lige til det, og så skal ikke tage fejl. Jeg ved det er farvet til. Altså. Og telefonspiser, så jeg tror, ja. Ja, kanskje. Men ikke så meget på bordet. Du har et glas. Det er en stor åben på flade, det kan godt være. Først glas. Ja. Det er godt. Man kan ikke tage glas. Hvis jeg går derovre, ja, det må du tage. Det må du tage. Okay. Jeg synes fint i dag. Og larmer sig ikke mig noget. Og det kun når vi sidder derinde nu. Ja, du skal ikke sidde der. Du skal over det der skidt. Det er bare et stykke papir. Det var kedeligt. Hvis den er opsøgt. Der er lagt hjem, så level 70 eller noget. Der er 72 på den server. Hvordan kan det blive allerede 70? Det er ikke, ved du hvad det? En mand. Det kom mandag, det var 4 dage siden. Og bare for 60-61 skal man have 495.000, ikke? Bare for hele det. Jeg fatter ikke, hvordan man gør det.